God dag alle sammen. Og velkommen til velkommen til Lupinvej podcasten. I dag der skal vi kigge på et spil, som jeg ved ikke nærmest hvor mange år det har været under udvikling. Officielt så startede udviklingen på Dead Island 2 tilbage i 2012 og blev officielt sådan vist frem, eller i hvert fald sådan indikeret, at det skulle vi at det var en rigtig ting i 2014. Og siden den ene trailer, som sikkert mange kan huske, med en mand, der løber ned af promenaden i LA-området ish, til noget musik, og så det hele, det springer i luften. Det var ligesom den, der satte det hele i gang. Og efter den trailer, så forsvandt spillet, basically. Og har været i et udviklingshelvede i lige siden. Så at da det begyndte at blive sådan mere virkeligt, at det her spil faktisk skulle udgives, der var jeg meget skeptisk omkring, hvad er det egentlig, man får fat i? Hvad, altså, føles det som et spil, som er 10 år, 11 år gammelt? Og nej, det føler jeg ikke, det gør. Det er Dead Island 2. Dead Island 2 foregår i på den magiske ø, Los Angeles. Så jeg ved ikke rigtig, hvor meget selve ideen om en Dead Island reelt set er her, sådan som en ø. Men er det ikke også lidt lige meget på en eller anden måde? Hvis du er her for historien til et zombie, det her type zombiespil, så er det i hvert fald ikke Dead Island-spil, når du skal kigge efter. Men igen, som i det gamle, så er du en gruppe af survivors, som skal overleve zombie apocalypse. Og i det nye her, der er der fem eller seks forskellige nye karakterer, som alle sammen har sådan deres forskellige egenskaber. Jeg har taget Amy, som er nok den, som er mest fokuseret på sådan lige præcis stamina og agility stuff, fordi det er altid den måde, jeg har spillet de her spil på. Jeg har altid været fokuseret på at kunne løbe rundt som en tosse og kill zombies. Og historien er altså indtil videre forholdsvis papirtynd. Ja. Men det er, at the zombie apocalypse er mere eller mindre allerede sket. Og spillet starter med, at du og din bande af misfits er på et fly. Og flyet styrer selvfølgelig ned, fordi der er en på flyet, som er en zombie. Og det er så din opgave, sammen med nogle andre survivors, at finde ud af, hvad der er sket. Og informere the authorities, at du er immun, fordi du er også blevet bit på et tidspunkt. Så din opgave er lige pt. At få det ud i verden. Det her er et save fra sådan, lad os sige 3-2 timer inden i spillet. Og jeg man drikker mange energidrinks i det her spil, hvilket jeg godt kan. jeg troede, jeg havde bare dig. Og The Return of det her dropkick er der jo stadig fantastisk. Og jeg vil bare lige gerne vise jer et bestemt område i spillet, som er Bel Air-området, hvor at man en ting, jeg elsker ved de her spil, det er, hvordan de de laver sådan environmental storytelling, som de altid var rigtig, rigtig gode til. Og det er det samme med det her. der er så mange gode, sådan små, underlige historier, du kommer til at sådan måske at lægge mærke til, måske ikke at lægge mærke til, afhængig af, hvor meget du går og kigger på de områder, du går i. Men her, der har vi basically
kommet hen til et, hvad jeg kun kan ane af sådan en slags Mr. Beast YouTuber, creator of 2020, sådan lidt douchebag, hvad hedder det, YouTuber house. Og det bedste der, det ene der var, at jeg så den her, og der var en Yeti mikrofon. Det synes jeg bare var sjovt. Eller i hvert fald en fake Yeti. Og så det her, apology script, fordi selvfølgelig har en eller anden idiot på YouTube lavet et eller andet cry here for sympathy. Så, I'm alone in the house, it's 1 a.m. and I just want to say sorry to all my fans that I've disappointed you, but most importantly my sponsors. I'll do better next time. Cry here for sympathy. Ja, det er sådan nogle af de ting, der bare er, det er bare godt. Og alt det der, de gør, fordi det her, det hedder The Goat Pen. Det her douchebag-hus hedder The Goat Pen. Og det, de bare gør så godt i de her spil, det er bare, hvor meget de committer til at fortælle den her environmental storytelling ting. Og de gør det bare godt. Altså sådan, det føles vitterligt som, at du er i en anden persons hus. Lige se. Jeg ved faktisk ikke, kan de komme igennem her, eller okay. Ja. Hvad hedder det? Ja, så her der er det selvfølgelig, at han er jo han, eller jeg går ud fra, at det er en han, fordi at jeg tror, jeg dræbte ham på et tidspunkt. Han lå herinde på et tidspunkt før. Mr. Beast, eller hvad han er. I hate this so much. I hate this. Feel the rush. Fordi hvis du er en YouTube famous YouTuber, så skal du have din eget energy drink. Men ja, nej, jeg synes bare, det er fedt. Jeg synes, det er fedt, at der er så meget... de committer så meget til den stik med environmental storytelling. Så jeg vil lige vise det her, og så vil jeg vise det næste område på den næste mission, som man er blevet sat på. Så det første, som jeg lagde mærke til med det her spil, som jeg var rigtig, rigtig, rigtig glad for, det var, at i stedet for, at det er Shuriken. I stedet for, at det er et fuldt open world-spil, så er det et zoneopdelt open world-sektioner, du er i. Og det kan jeg lige vise her. Så her der har vi det første område, du ligesom er i. Så det meste af det her område kan du sådan set fut rundt i. Der er ting, hvor du ikke kan komme hen i endnu, fordi at der er vi ikke progresset videre med skal man sige, main story osv. Men det, der er nice ved det, det er, at alle de steder føles bare meget mere detaljeret og meget mere gennemarbejdet, og det er ikke bare den her stor masse af bare random områder, som alle sammen ligner hinanden. Så det kunne jeg rigtig godt lide, at det sådan, det føles lidt mere unikt, de forskellige områder, du løber rundt i. Men lad os komme videre til det næste område. Og så kan vi snakke lidt om, hvordan combat-delen er i det her spil, fordi at den er lidt anderledes fra, hvis man kan huske det originale Dead Island, der havde en mulighed for at have sådan et nærmest analog kampsystem, så du kunne sådan targete forskellige dele. Det spil var meget mere fokuseret på at sådan fjerne en arm, fordi at så kan det være, at de ikke slår med den arm, og det var en fed idé, som i sidste ende var lidt ligegyldigt, fordi at du bare gerne ville hurtigst muligt. Fordi du gerne bare ville hurtigst muligt fjerne fjenderne. Så det, de basically bakkede over til, det er, at der er... Break a leg. Det er, at der er light attack og heavy attack. Og det afhænger selvfølgelig også af de forskellige våben, du har. Så vi kan se her, at vi har en Rio med elektricitet i, fordi hvorfor ikke? Shambo. Og
afhængig af hvilken karakter du nu vælger, vil de have forskellige have forskellige egenskaber til at håndtere forskellige typer af våben bedre end for eksempel Amy hun gør. Amy hun er meget mere fokuseret på sådan lightweight fast attack våben. Og så vil der være nogle af de andre, som er lidt mere fokuseret på sådan heavy attack våben. Og så kan I se her. Military supplies, need supplies key. Så der er en masse ting, som der stille og roligt åbner sig op, jo længere du kommer i spillet. Jeg kan virkelig godt lide zombierne i det her spil. Altså, deres design er sindssygt godt. Det går virkelig efter den der sådan late Romero zombie vibe, hvor at det er sådan den her apocalypse ting har helt klart kørt i en stykke tid, så zombierne er blevet meget mere sådan nasty at se på, og så vil der også være nogen, der er lidt mere, man siger, lidt mere friske. Så der er god varietet i de forskellige zombier. Men tilbage til våbnene. Så ligesom i ligesom i Dead Island, så kan du opgradere din våben. Jeg kan ikke huske, om du kunne gøre det her i Dead Island, men du kan også reparere dem. Hvilket er ret nice, fordi at der er nogle af de her våben, som jeg i hvert fald var sådan, jeg vil egentlig gerne lige bevare det her våben lidt længere tid, end hvad der måske lige er. Så lad os prøve at se, hvad vi kan gøre her. Tag den her for eksempel. En skovl. Så her der kan vi så tilføje forskellige attributes til våbet. Så lad os tage en electrocution mod. Og hvad kan vi lave? Vi kan lave en sådan en her. Så vi har lidt forskelligt at arbejde med. Og så har vi våbet her. Ja. Jeg vil sige en ting, som jeg var sådan lidt øve på i starten. Det var, at det føltes ikke som om, at der var sådan ordentlig kontakt med, altså når du slog nogen. Det føltes sådan lidt weak, men jeg vil sige det, giv det bare en time virkelig, og så er det som om, at spillet ligesom åbner lidt mere op, og det føles lidt mere som om, at der er lidt mere meat bag angrebene. Det der jo også skete med, skal man sige, med Dying Light 2, da det ligesom var den et spil, der var under udvikling. Det var under udvikling af Techland, som meget hurtigt nærmest droppede det og bare gik videre til Dying Light spillene, som er på lidt groft sagt, er mere eller mindre det samme type. Survivor, zombie, apocalypse-spil. Men forskellen på de spil, som der nu er to Dying Light-spil af, det er, at de er meget mere fokuseret på parkour og hurtige bevægelser osv. Hvor at det her er lidt mere i stil med det gamle, som at det er mere fokuseret på sådan at trigger forskellige ting i environment stuff for at fuck med fjenderne. Og ikke så meget parkour-delen, som Dying Light 2 ligesom gik hen og blev. Så hvis man forventer den samme sådan hastighed som han er farlig, han der. Som der er i Dying Light spil. Nå, jeg er ved at dø her. Shuriken. Hvis man forventer den samme hastighed som der er i de spil, så er det er ikke det helt samme. Det er lidt mere, hader at sige langsomt, men det er lidt mere sådan, du skal være en del mere sådan bevidst om de valg, du gør i forhold til
til fjenderne. Hvad havde vi sat den gang? Nej, det måske lige. Hvilket sådan set ikke gør mig noget, fordi indtil videre den måde, sådan spillet har været på, har været lidt mere sådan at du skal tænke dig lidt mere om. Du skal være lidt mere sådan bevidst om, hvornår er det, jeg gerne vil, hvornår er det, jeg egentlig gerne vil begynde at slå nogen, hvornår er det, jeg skal sådan begynde at løbe væk. Fordi at, som jeg har kunne se det, så har spillet heller ikke haft nogen sværhedsgradsindstilling. Så jeg tror lidt, at det enten kørte sådan et eller andet dynamisk setup, hvor at man ligesom bare skal prøve at overleve, og så hvis du gør det godt, så ændrer spillet måske lidt af sværhedsgraden, og så videre, så videre. Kan vi gøre det her? Kan vi? Ups. Wow. Heller lige husk at også våben her. Prøv det her igen. Så hvordan lige sådan sværhedsgraden kommer til at være sådan igennem spillet, er nysgerrig på. Jeg ved i hvert fald, at Amy er nok en af de lidt svære karakterer at bruge, fordi at så alle karaktererne, du kan vælge mellem, har en 100% attribut, sådan den her ene ting er de rigtig, rigtig gode til. Og de har også så en ting, som de er rigtig dårlige i. Og Amy er meget dårlig i hvad hedder det, toughness, eller hvad jeg så må gå ud fra, er health. Oh. Nice. Så jeg tror, hun kan være lidt sværere at starte ud med, end måske nogle af de andre umiddelbart lige er. Hvis I så det, der jeg lige gjorde lige før, det er, at når zombierne laver sådan et angreb, så er det, kan du lave, hvis du trykker på, hvis du sidder med en controller, hvis du trykker L1, så kan du lave sådan slides til siden. Jeg tror Amy, jeg ved ikke om der er også nogen, der har en block move. Jeg tror Amy, hun har sådan, hun er bare super hurtig til det, fordi hun er sådan en Paralympic dame. Hun har også sådan blade ben, det ser rigtig nice ud. Men hvis man gør det korrekt inden for sådan en lille tidsrum, så er der sådan en lille skill check, og så kommer der en lille badum lyd. Og så kan du, jeg vil ikke sige, at du kan lave et instant kill på en zombie, men du kan få sådan et, skal vi sige, kill move. Lad os prøve at se, om vi kan få ham her, Mr. Walker, ud. Der er jo også forskellige zombier, så walkerne er sådan de mest almindelige, så er der shambler, som er de mest fragile. Og så er der også nogle, der hedder runners, og der er også andre, der kommer senere. Kom så. Der, og så. Whips. Og de er hyper voldelige kills. Og de er også afhængige af, hvilke våben du har. Så hvis du har det her, så vil det være den her type kill. Og hvis du havde et helt andet våben, så vil det være et andet type kill. Slaughter claws. Eller hvad er det? Slaughtering claws. Lad os prøve at se. Hells yeah! Sjovt nok har jeg ikke haft dem her endnu. En ting, som jeg ikke er super glad for i det her spil, og det er, der er en underlig respawn time på nogle af fjenderne, hvor jeg er sådan, altså jeg er med på, hvis du går tilbage til en anden zone, at der måske vil være lidt respawn af zombier, men vi har lige dræbt alle dem her hernede, og så er de alle sammen kommet tilbage igen. Jeg forstår det. Det handler om at få level up og alt det der. Ja, det er med på. Men det er lidt weird, og det giver sådan lidt en følelse af, at det, du gjorde lige før, var ikke så vigtigt igen. Altså sådan, det havde en mindre betydning i hvert fald. Jeg har også oplevet en gang imellem, at hvis du går tilbage til et bestemt område, at en bestemt ting, som bliver, altså sådan en
en sætning, der bliver sagt fra en af karaktererne, bliver sagt igen. Jeg har også, der er sådan en scene i starten af spillet, hvor at der er sådan bliver der kommer sådan en lille jordskælv. Den skete igen det helt samme sted. Det var lidt underligt. Jeg ved ikke lige, hvorfor det er på den måde. Om det er bare mig, der har gjort noget forkert. Det kan sagtens være. Men lad os prøve at komme lidt videre. Prøv at se, om vi kan få et. og jeg har ingen idé om, hvordan YouTube kommer til at tage den her imod den her video. Så jeg tænker bare, at jeg for god ordens skyld bare sætter op på med det samme på, hvad hedder det? At den her ikke er til børn video. Lidt i stil med det, vi snakkede om før i forhold til, at spillet har en lidt mere sådan linær følelse, end for eksempel Dying Light 2 har. Okay. Runner. I forhold til hvad Dying Light 2 har. Jesus, der er, ja. Der er noget, nogle sorry, der er nogle gore effekter i det spil, der bare er så aggressivt. Men det er skønt. Men nej, det har så resulteret i, at meget level designet er meget mere fokuseret på det at prøve at udforske et lille område, finde den rigtige vej ind til der, hvor du skal hen. Og ikke så meget med sådan, at jamen, der er fri vej til at gå alle mulige retninger. Det er lidt mere begrænset, er nok den, en pæn måde at sige det på, om hvor du egentlig kan være henne. Lad os tage den her. Men det gør mig ikke noget, at det er sådan, fordi at selvom det første Dead Island-spil var lidt mere open, end hvad det her der, jeg er glad for, at det her ikke er det. Jeg er ved at være en lille smule træt af de her extreme open world-spil, hvor der basically ikke er noget at lave i, andet end at du bare løber rundt i meget lang tid og prøver sådan og bare ser, hvad der er på kortet. Fordi kortet er bare fyldt med 40 quests over det hele. Satte jeg ind til noget her? Jeg overlever. Der kan jeg godt lide, at det her det er bare sådan et, det er ikke lige den ting, som er det, vi fokuserer på. Det kan jeg godt lide. Jeg tror, jeg er ved at få lidt sådan open world fatigue. Er nok er nok en god måde at sige det på. Mere energidrinks. Hallo. Nu snakker jeg bare sådan, hvem er det, der blokerer? Prøv at se, vi kan. Sådan, vi kan godt stadigvæk lave sådan aime på altså bestemte områder. Ja, men det er meget mere det er ikke lige så analogt som det var i etteren. Ja. Shuriken. Herhen.
døgn. Vi tog lige en medkit der. Ja, så det vi lige så lige før, det er, at spillet begynder også at introducere sådan ideen om, at der er sådan circuit breakers over det hele, som kan tiltrække the bad guys. Så hvis du når at gøre det inden for en bestemt periode, kommer der ikke lige så mange zombier frem. Prøv at komme lidt. Skal en gang med. Der har været nogle gange, hvor at jeg har gået hen i en zone, ja, så det kan vi allerede se her, hvor at spillet indikerer ret hurtigt, at de her zombier er for højt niveau til dig. Der er ikke rigtig noget på kortet, der indikerer noget, fordi kortet er sådan, de her typer, og de sådan, de er bare ikke super brugbare. Og det er svært at vide, hvor højt niveau sådan, altså de der de zombier nu end måtte være. Men ja, så de der, de er rimelig høje. Ja, lad os prøve at komme væk fra dem, fordi jeg har været involveret i nogen, hvor at jeg tænkte, lad os prøve at se, om vi kan dræbe dem bare for sjov skyld. Og det var bare et hit. så døde man. Det var bare sådan, det var så det. Men det kan være, hvis vi tænker lidt. Hallo. Jeg tænker lidt kreativt. Ja. Så, og det er den her ting, jeg ikke rigtig forstår i spillet, det er, at de her er alt for højt niveau til, at jeg sådan på en god orden kan dræbe dem. Men de bliver ved med at følge en. Så jeg kunne godt forestille mig, at man kan komme i nogle ret ofte komme i nogle problemer, hvor at man bare har alt for high level zombier, der bare løber efter en, og jeg har ikke fundet ud af en løsning til hvordan man ligesom kommer væk fra dem, andet end at du sådan legit skal sådan du skal hen i en anden zone nærmest. Hun er ikke tilfreds, så den del er lidt weird. Jeg håber ikke, at... Jeg håber, der er en anden løsning til det. Donk. Der er nogle enkelte karakterer, som er tilbage fra det forrige spil. Ham, som lavede den fantastiske sang Who Do You Voodoo, er tilbage. hvis man føler, at det er vigtigt at høre den sang igen, eller i hvert fald se den karakter, så er han her i det spil. Ja. Spillet har også en co-update. Jeg har ikke prøvet den endnu, men jeg har set nogle enkelte, der har spillet det, og det ser ganske underholdende ud, fordi det er bare det her med at løbe rundt med venner og bare dræbe zombier. Lidt mindless, men god underholdning. Oh my god, hvor mange er der?
Yes. Peger lidt på mig. Tag dit ben. Jesus. Er det bare sådan never ending spawn of Sams? Donk. Jeg ved ikke, hvor mange proteinbar jeg har spist indtil videre i det her spil, og hvor mange energidrinks jeg har drukket, men i forhold til, hvor mængden af proteinbar jeg har drukket, så, eller spist, så kunne jeg kun forestille mig, at man har exceptionelt hård mave dagen efter. Til dem, der ved, at, hvad det er, når man spiser hvor mange proteinbar. Evac is definitely over. But the army might still be inside the hotel. Jeg er en af de der forfærdelige til at vise den her type spil frem, fordi at jeg vil udforske absolut alt. Jeg vil være sikker på, at jeg finder alt. Det er også en sjov ting på en eller anden måde med sådan de her sådan lidt mere old school typer af spil, hvor at man blev ligesom trænet til, at fordi at de var zoneopdelt, og chancen for, at du måske ikke kunne komme tilbage, var ret høj, at man ligesom bare ville, man ville være sikker på, at man fandt det hele. Så, ja, jeg I'm a victim af den, og har lært den måde at spille på. Der var en, der kom op der. For Shambler! En ting, jeg rigtig godt kan lide, og bare for at gøre sådan spillet lidt hurtigere, det er, at det virker som om, at du bare auto-equipper, eller har sådan en auto-pickup, når du dræber fjenderne, hvilket er ret nice. Så du ikke helt sådan skal gå hen og search dem osv. Som man kan se her, inde i skills, hen der, hvor der står innate skills, det er dem, som alle karaktererne vil have specifikt til den karakter. Så Amy, hun har nogle forskellige her, og så dem her herover, det er dem, du så kan swap ud for forskellige, skills. Så lige nu har jeg den her på, som basically gør, at up your defense game, a well-timed block or dodge regains health. Hvilket er ret nice indtil videre, fordi at man mister ret meget liv ret hurtigt. Så det at kunne lige sådan at blokke sig ud af det, er en nice ting. Så her vil der være en zombie. Plejer at være en politimand, som har sådan en armor på, som har... basically, du skal finde en måde, hvordan du kan angribe the fleshy parts. Lad os se, hvor var du henne? Så for eksempel benet. Så her der er det sådan, du skal bevidst gå efter et bestemt område. Tag hovedet. Thank you. Så det er lidt øvrigt, det der med, at man ikke... Jeg kunne virkelig godt lide det analoge kampsystem i det gamle. Det var... Og ikke det mest brugbare, men det var sjovt og innovativt for, hvad det var. Kill them all! Hvis der er en ting ved det her spil, der sker, må se en lille smule cheap ud, så er det noget af UI-delen, der bare har en meget sådan 2010-vibe over sig. Og det er nu, hvad det er. Altså det her, det er et spil, der har været i
et udviklingshelvede i uanede mængder af tid. Og jeg tvivler på, at det, man sidder og spiller, er det spil, som blev vist tilbage i 2014. Det kunne lige så godt være et spil, der... Hvad hedder det? Har været under udvikling i 3-4 år, for eksempel. Jeg kan godt lide... Hvad der er mange ting, jeg godt kan lide ved det spil. Men jeg kan især godt lide, hvad hedder det, gårdsystemet, som de kalder Flash System, som er basically, at at ting kan bare se exceptionelt klamme ud, når de dør. Hvis der er nogen, der kan huske Soldier of Fortune, det er sådan lidt den vibe, jeg får ret meget med det her spil, sådan i forhold til volden. Altså det der med sådan individuelle dele, der ligesom bare kan gå i stykker og sådan noget på fjender. Det er nice. Sådan noget, for eksempel den der Where's That Voice Coming From. Noget af det der, det virker sådan... Det ser bare lidt billigt ud, I don't know. Would you like to join our platinum membership plan? You'll get exclusive annual... Hello, welcome to the Halperin Hotel, where we are... Men ja, det er sådan set, det er mere eller mindre Dead Island 2. I could contact the authorities with that. How do I get in? Prøv lige at se, vi fik et nyt kort. Hvad er du? Go for the knee, slide attack and get major boost to damage. Venter, til vi har fået flere unlocket. Lad os se. Damn. Yay? I don't think I want my heart autographed. Thanks. But I would like you to call a chopper for me. Jeg kan ikke huske, hvad den her skuespiller hun hedder, men jeg er ret sikker på, at det er hende, der lægger stemme til, hvis du vælger den kvindelige udgave af V i Cyberpunk. Where were we taking all these bodies? Åh, det irriterer mig, jeg ikke kan huske det. Ja, men ja, det her det spil, det er så svært for mig at sidde og snakke om på en eller anden måde, fordi at min hjerne, den kører ikke i, hey, jeg skal vise et spil frem. Den kører mere i, hey, jeg skal finde alle tingene. Så jeg håber, at det har været en okay måde lige at vise, hvad det her spil egentlig er. Hvad hedder de der energidrinks? Jeg kan ikke se, hvad der står. Fury, måske? Jeg kan rigtig godt lide det her spil. Det er måske lidt old school på mange måder, men I don't know. I like it. What's going on here? Seriously. I like it. Det er exceptional voldeligt, men på en eller anden måde også meget hyggeligt at bare sidde og futte rundt i. Det er et rigtig godt, hvad hedder sådan et podcast-spil, hvis man kan sige sådan. Altså at sidde og spille, og så lytte til en god podcast imens. Af den vibe, jeg har fået ret meget med at have siddet og spillet det et par timer nu. Hvad er du? Ah. Så ja, det er Dead Island 2. Det er ude nu. Det er ude på stort set alle konsollerne. Lige PT, jeg sidder med PC-versionen, der er det kun på Epic Games, hvilket er lidt øv. Jeg ville gerne have haft over i Steam, så det er...
some kind of industrial soldier. Så det var i min samling af Dying Light og Dead Island spillene. Det er lidt øv, men det er nu, hvad det er. Så indtil næste gang, jeg tror næste gang måske, skal vi kigge på noget med noget Jedi-stuff. Er tanken i hvert fald indtil videre. Så indtil da, så var mit navn Nicolai von Jensen, og så ses vi til endnu en video-thing på et eller andet tidspunkt i fremtiden. Hej!